I de her dage der er vi meget begejstrede her på Moskva for øh, Bahreins gravhøje de er netop blevet optaget på UNESCO's liste over verdens kulturarv. Og, øh, Bahreins gravhøje det er noget, vi har udforsket i mange år her på Moskva Museum. Faktisk startede øh, museet ekspeditioner til Bahrein allerede i 1953, og det var netop de her gravhøje, der fik øh, museet til at drage afsted. Øh, gravhøjene de, øh, udgør et helt unikt Øh, arkeologisk fænomen, og øh, de findes på, på, på øen Baregn i store tæpper i 10.000 vis. Det, er, det drejer sig om små runde høje mellem øh, en meters højde og, og en 3-4 meters højde, for langt størstedelens vedkommende, som øh, klumper sig sammen i meget, meget tætte, kompakte gravfelter. De er bygget i perioden fra omkring 2050 til 1700, før vores tidsregning af bronzealderkulturen øh, Dilmun og kongeriget af samme navn. Kongerne for det her rige, de byggede nogle kolossale gravhøje ved landsbyen Arli, og de her øh, kongehøje, som er op til 15 meter høje, de er også blevet optaget på UNESCOs liste over verdens i samme ombæring. UNESCO, det er FN's organ for uddannelse og kultur, og at få noget optaget på deres liste over verdensarv er utrolig fornemt, og det er en meget, meget øh, sjælden ære der er tilfaldet ved regnets Det betyder, at de nu har sikret en overstatslig beskyttelse på en helt anden måde og en fokus, som kun er meget, meget få arkeologiske lokaliteter for ondt. Optagelsen af beregnet skravhøje på verdenskulturarvslisten er faktisk bare kulminationen på en lang række af UNESCO-tildelinger, som er tilfaldet lokaliteter opdaget af Moskovs ekspeditioner til den arabiske golf. Vi har således Tidligere fået en plads optaget på Bahrain, og lokaliteter fundet i Katar, Emiratet Abu Dhabi og Oman er også på UNESCO's liste over verdens kulturarv. Og der er øh, en række andre lokaliteter, som i dag står på UNESCO's tentative liste og afventer endelig optagelse. Så øh, vi er utrolig begejstrede for den medvind, øh, vores øh, kulturarvsindsats i regionen. Har i de her år. Det hele startede i 1949, da P.V. Glob blev ansat som direktør for Aarhus Museum og professor på Aarhus Universitet i arkeologi. Han ansatte den engelske arkeolog Jeffrey Bibby som arkeolog på museet, og ved en i dag legendarisk middag i Rigskov, der kunne Jeffrey Bibby berette om den her ø i den arabiske golf, Bahrein, som var dækket af 100.000 gravhøje. Og de diskuterede, hvordan det kunne være, og man kendte ikke nogen bebyggelse i området, der kunne have bidraget til de her store menneskemængder. Og i løbet af den her aften, der er udbrudt glob. Vi tager der ned og det blev starten på en af dansk humanistisk forsknings største ekspeditionsindsatser nogensinde. Mit navn er Steffen Larsen, og jeg er museumsinspektør her på Mosgaard Museum.